sidder her og hygger os, Nikolaj og jeg. Der er en kaptajn på besøg, han skulle bare lige sige hej, men han er ej mere. Det er snart et år siden nu, han sidst var på besøg. Det smagte godt, det var ikke nok for mig bare at se. Nu vil jeg have mere, og jeg vil have mere. Camilla hun sover tit, hun er en smule slidt. Hun har været på arbejdssiden klokken 10. Hun lever af at knuppe de ting der bliver serveret. Hun er god, god, yeah. Vi bager pandekager, de smager rigtig godt. Daniel han har glemt sin bag, vi drikker den nu op, nu er den tom. Ølene de lå på kø, det gør de ikke mere. Camilla hun var hurtig og sagde, tag en hver, så tog vi 3 og endnu flere. Skal i bad, hun har været på job. Der er en masse, der har sprøjtet på hendes krop. Hun venter på at komme, det gør hun ikke mere. Badet er fri, gå derind.